Tak fordi I er kommet. Velkommen til. Vi skal drøfte grøn energi, solceller og vindmøller. Jeg kunne godt tænke mig et helt kort spørgsmål. Er der opsat for mange vindmøller og solceller på Lolland? Ja. Nej. Nej. Både og. Du mener, der er sat for mange op? Ja. Hvorfor? Fordi de har indtil nu ikke været til gavn for den lollandske befolkning, og det vi skal frem imod, det er, at vi simpelthen får bragt den grønne omstilling under kontrol på den måde, at den kommer til at give udbytte for Lollands befolkning. Det er du ikke helt enig i? Nej, for det er netop fordi, det er sat op, at det giver os de muligheder, som Henning han gerne vil nå. Så hvis der var, at vi ikke havde haft den overskudstrøm, vi har nu, så havde vi ikke kunne leve op til det eller arbejde med de ting, som Henning evigt vil. Så vi vil det samme på målet. Jeg vil bare gerne sikre, at vi har strømmen, så vi kan bruge den. Ja, og vi havde både og. Ja, det var mig. Og det er jo fordi, at jeg synes, at gerne vi skal have masser af vindmøller og masser af alternativ energi. Ser også, at vi kunne få noget tiltrukket, noget virksomheder og uddannelse og noget forskning osv. Så hvorfor ikke lave Silicon Valley for alternativ energi på Lolland? Men vindmøller kan godt stå ude på havet. Så derfor både og. Og Jonas, vil du uddybe dit svar? Ja, jamen egentlig så er jeg jo enig, at de kan godt stå ude på havet, og de vindmøller, vi har nu, dem kan vi også effektivisere, altså dem, vi har, altså så vi, når de udskifter dem, så har de en større effektivitet. Så den er med på, men jeg mener, er helt enig i det her med, at det sagde jeg også før, at vi skal være forrest og gå forrest i forhold til klimaet. Vi kan ikke kompromittere på det her område, og derfor er vi med til at gøre det, at vi også kører vindmøller og solceller. Jonas nævner, at vi skal gå forrest, og der er jo alt det her med klimaproblemerne. Har Lolland Kommune ikke også et medansvar for at løse de klimaproblemer? Jo, det har vi da i særdeleshed. Lad os lige så fast med det samme, at omstillingen fra fossil til vedvarende energi, det er den største udfordring for vores generation, og antagelig for den næste også. Men der skulle have været lavet en overordnet plan for hele landet for den grønne omstilling. Vi ser jo, at der er rigtig mange kommuner, der kører friløb på det område her. Der, hvor der bor mange sagfører og tandlæger, der er ressourcestærke personer til at protestere. Prøv at se, hvor mange vindmøller, der er sat på land i Nordsjælland. Det ville jo være lidt logisk, at der blev produceret mere vedvarende energi, der, hvor der også er brug for den, mest brug for den. Der er befolkningstætheden vel også lidt større? Ja, netop derfor skulle det også være der. Men I har foreslået et stop for flere solceller og vindmøller? Vi producerer på Lolland i øjeblikket 8 gange den strøm, der bliver forbrugt. Og heldigvis så har vi jo lige fået en Rambøll-rapport omkring Power-to-X-anlæggene, som faktisk viser, at vi har overskudstrøm nok til at komme i gang med den nødvendige forskning om at udnytte den strøm, også så den bliver til gavn for den lollandske befolkning. Så er det jo godt, at vi har strømmen. Jamen Tine, når der bliver produceret langt mere, end der bliver brugt her, hvorfor skal der så opsættes endnu mere? Jamen det er fordi, at du skal se det. Nu står der også, om det er VE-anlæg. Det er det, du spørger på. Og jeg synes, det er utroligt vigtigt at sige, hvordan er det, vi vil bruge den strøm. For det, hvis vi vil bruge noget af strømmen til netop at lave Power-to-X, så er det en vej at gå. Men samtidig kan vi også tage noget af den brint, som vi laver i Power-to-X'en, og så føre ind i den grønne gasledning. Og jeg er helt enig i, at gasledningen, den er jo ligesom kommet som lidt en turban, eller en appelsin i vores turban, hvor man siger, hold nu op, det her, det var ikke noget, vi kunne planlægge os ud af. Det er jo noget, som der sker, fordi vi gerne, eller der er en regering, der vil bevare nogle arbejdspladser på sukkerfabrikken. Men det gør bare, at det giver os en unik førerposition, fordi vi så har overskudstrømmen, som vi derved kan få koblet på. Og jeg vil da ikke udelukke, at der i det setup måske bliver et par Power-to-X-anlæg, og vi også kan stå i en situation, hvor man siger, der skal vi måske bruge lidt flere solceller eller et par vindmøller til, så derfor vil jeg da ikke sige nej til, at det ikke kunne være en mulighed. Men jeg er enig med Henning i, at en national strategi på området havde været genial, men den har man så ikke fået, men det synes jeg bare alligevel ikke skal gøre, at vi skulle sætte os tilbage og så være afventende på Lolland, og det har vi heller ikke været. Men har borgerne på Lolland ikke betalt en høj pris for, at vi i dag er der, hvor vi får produceret alt det grønne energi? Jo, men det kommer an på, hvor nogle borgere, der spørger. Og i det, der synes jeg, det er jo noget af det, som vi tager med i vores valgkamp i Venstre, at vi synes, det er utrolig vigtigt, at man nu får lavet det, der hedder et paragraf 17 stykke 4 udvalg, hvor det er, at nogle af forskere sammen med borgere og sammen med producenter endelig kan gå ind og så sige, hvordan er det, vi kan lave dels en kommunikation, men også se, om man kan få lavet nogle incitamentsordninger, så borgerne de får noget tilbage, for det er jo ikke reguleret i dag, og det vil vi gerne være med til at sætte fokus på. Kan kommunen god nok til at lytte til borgerne, når der nej, er nogle nye nej, nej, slet ikke. Jeg kan se, at der er de nye planer her, er der jo igen nye land, vindmøller osv. Det er nok nogle lodsejere, der gerne vil have dem for at tjene nogle penge, men
Jeg synes ikke, det er den måde, vi skal gå frem. Jeg synes virkelig, vi skulle lave en analyse, som finder ud af, hvilket alternative energiformer findes der. Og dem skal vi prøve at arbejde med. Derfor er det her med opbevaring af energi er jo en rigtig god idé. Og hvorfor ikke nemlig lige nok, det er os, der kan finde ud af det her, og os, der laver det hernede. Det er det, vi skal. Ja, ikke? Altså, i stedet for... Jeg synes ikke, der skal flere vindmøller op inde på land. Altså, det er der ingen grund til. Vi kan sagtens ud på vandet, og vi kan finde alle mulige andre måder at lave energi på. Det er heller ikke et spørgsmål om at lave en hel masse solcelleparker. Nej, vi skulle måske tænke på, hvordan kunne man bruge de her solceller på andre måder. Det kunne for eksempel være, at de bygninger, der bliver lavet fremover, skal have en eller anden del af solceller på taget, eller på anden måde bruge det i virksomheden, der skal laves, der kommer nu her det næste mange år, jamen de skal da have solceller på taget, fordi der har vi uden at genere nogen som helst mere. Solcellerne skinner ikke mere, som de gjorde tidligere. De er matte nu. Jonas, bliver naboerne til de her anlæg kompenseret godt nok? Jeg vil sige, at jeg anerkender selvfølgelig, at man kan blive forstyrret af sådan en vindmølle. Jeg har ikke den nøjagtige tal på. Det kan være, at du kan give mig den. Så jeg skal være ærlig og sige, at det kan jeg ikke svare på. Men det møder modstand i lokalbefolkningen igen og igen, når der er planer om nye projekter. Ja. Synes du, kommunen er god nok til at respektere de protester, der kommer her? Jeg er enig med Tine i, at man skal være god til at involvere borgerne, og også sætte forskere og borgere og forskellige typer af mennesker sammen. Det er klart, at den vej skal man gå. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Og så er det her med forandringer, tror jeg generelt, er svære på mange planer. Men vi havde også telefonledninger på et tidspunkt, der hang deroppe, og de var en del af en udviklingsproces. Og dem, vi kom af med, de er kommet væk fra himlen, og de forstyrrer ikke udsynet længere. Og det samme kan vindmøllerne være med til. De er med i en udviklingsproces til at udvikle vores samfund og udvikle verden. Henning Tine foreslår et paragraf 17 stykke 4 udvalg. Ja. Hvad siger du til den idé? Jamen, det lyder da udmærket. Det vil vi da gerne se på. Men jeg er fuldstændig enig med Kim på fløjen også, at vindmøllerne ud på havet, og så skal vi indtænke solenergien meget, meget i vores byggematerialer i fremtiden. Det er jo ikke holdbart at fortsætte med det, som det har kørt hidtil, hvor de vedvarende energianlæg, de har beriget nogle ganske få, og resten har betalt prisen på et skæmmet landskab og på nedsatte boligværdier. Det er ikke en gangbar vej at gå fremover. Mm. Det kunne lidt lyde som den her hockeymodel, der har været meget snak om, at vi kan ikke løse problemet lige nu, men hvis vi venter længe nok, så kommer der noget ny teknologi, så nu læner vi os bare tilbage, og så skal det nok blive løst til den. Hvorfor ikke? Løsningen er klar. Vindmøllerne ud på havet i nogle parker derude, det er noget, der rykker noget. Vi kan lige så godt føre strømmen derind til de forskellige anlæg, at vi kan udnytte. Vi skal jo lige lægge os på sinde, at alt det der, når vi snakker overskudstrøm på Lolland, det er jo ikke Lolland, der ejer det strøm. Det gør jo dem, som ejer anlæggene. Og vi har jo stadigvæk en stor statslig opgave med at få rykket på en lovgivning, hvor energiselskaberne, de er jo ikke til sinds at fragive deres ret til at føre al strøm i deres kabler. Det siger jo sig selv. Men modsat er det jo også nogle af dem, som der så ejer vindmølleparkerne, der gerne vil investere i Power-to-X-anlægget. Så på den måde hænger det jo sammen. Det er jo ikke sådan, at vi har æblerne et sted, og så har vi bananerne herover. Altså vi har æbler, vi skal have samlet i fælles kog. Og det er jo det, jeg synes, det er interessant. Og jeg er da også sikker på, at der kommer på sigt meget mere vind ud på havet. Det er bare ikke der, vi er nu, og vi kan ikke vente på, at alle de vindmølleparker, de kommer op, eller vi får en stor energiø i Nordhavn. Vi bliver nødt til at gøre det, som Lolland kan gøre for at lave sit bidrag i forhold til forsknings- og udviklingsdelen. Og det er jo det, vi er i gang med, og det synes jeg altså stadigvæk er helt unikt. Jeg kunne tænke mig at spørge dig, Tine, får Lolland Kommune nok ud af den her HFOR-aftale, der har været så meget snak om? Ja, det er jo næsten Henning, der skulle svare på det, vil jeg sige, for det er ligesom det er et af de områder, han er bedst til at optræde med. Jeg synes jo, at man får meget ud af det, fordi jeg har også selv haft hånd på rettet, i hvert fald her til sidst. Og det, jeg synes, der er det vigtigste ved det, det er, at man havde to ting, som der var målet på VE-delen. Så kan vi snakke flis og alt det andet, det parkerer jeg lige lidt. Men hvis vi ser på det, så skulle vi lægge strømmen på lager, eller vi skulle elektrificere yderligere. Og vi har jo egentlig, vi er så heldige, at begge ting er i gang nu, for det er jo besluttet fra andel, at der bliver lagt et stenlager i Rødby, og det er der, man kan begynde at arbejde med selve lagerteknologien, og med den grønne gasledning og power-to-x-muligheden, så kan vi også begynde at bruge overskudstrømmen. Så jeg håber, at om 5 år,
så står vi med noget, hvor vi siger, hold nu op, hvor var det godt, og så gør Henning og jeg, vi laver high five på det, for det var lige sådan, det skulle være. Får Lolland nok ud af HFOR-aftalen? Nej, og har aldrig fået det. Heldigvis er der jo slet ikke nogen, der snakker om HFOR-aftalen mere, for nu faldt der jo, præcis som Tine siger, den appelsin i turbanen, der hedder gasledningen, og den er kommet på grund af, at der ligger to sukkerfabrikker, der skulle sænke deres emission. Men forhåbentlig, og det ser det ud til, det bliver anledningen til, at man kan begynde at udnytte den overskudsenergi. Og var den gasledning ikke kommet, så havde Lolland stået med tomme hænder, og der var ikke kommet ret meget ud af den overskudsenergi indtil dato. Men Kim, får Lolland nok ud af HFOR-aftalen? Det tør jeg ikke sige, men altså, det er, jeg vil derimod gå ind og så sige, det er ikke noget med at vente på noget teknologi og vente på nogle ting. De er der allerede. Altså, der findes alle de her teknologier, de findes de her ting. Vi skal bare bruge dem hernede, hvor energien er. Og det kunne jo så også lede videre til, jamen, der kommer en hel del virksomheder nu, har jeg kunne høre i det her. Læs Folketidene, ja. Der har det stået i jo ikke. Der er forskellige virksomheder, der er på vej, ikke? Og de skal også bruge energi. Tænk energi ind i det, når man etablerer en virksomhed. Der er nogle af dem, der skal bruge ret meget energi, nemlig. Så tænk det ind i planlægningen allerede fra starten af, når man laver en ny erhvervsområde eller et eller andet. Tænk det med ind og ikke komme bagefter og sige, I skal også lige. Ikke? Nej, det skal med ind i byggeprocessen, det skal med ind i hele den her proces, og så løser vi en del på den her måde. En del. Vi kunne tale meget længere om det her, vi når ikke mere nu. Ej! Selv tak.